skadedyr. Der kan også komme skadedyr i vores vorebygmark, som gør det nødvendigt for os at bekæmpe dem, hvis vi er i det konventionelle system. I det økologiske har vi ikke nogen muligheder andet end sundt sædskifte for at bekæmpe skadedyrene og sygdommene. Men i det konventionelle system, der arbejder vi med det, vi kalder skadetærskler, altså hvor mange af en given insekt, og her er det typisk i vorebyggen være enten bladlus eller det, der hedder en kornbladbillelarve, som også er en lille larve, der kan æde vorebygplanterne. Skadetærskerne, de er defineret ud fra det, at hvor mange må der være til stede i marken, uden at det koster os udbytte. Altså, hvornår kan det betale sig at bekæmpe? Så vi går ikke ud og bekæmper, bare fordi vi ser, at der er en bladlus derude, eller en kornbladbillelarve. Men vi ved, at når vorebyggen er på et givet stadie i sin vækst, så må der være så og så mange, uden at vi behøver at tage os af det. På den måde så kan vi reducere forbruget af skadedyrsmidler frem for bare at køre dem ud på et givet tidspunkt, uden at have set efter, om der nu er så mange, at det kan koste os udbytte.